Nemáme dnes nám filia. Nenáme ich Susan Tisman. Nenáme 2, Tine Rannam Thomsen. Nenáme 4, Edermann Kroh. Nenáme 5, Sofie Lik. Nenáme 7, Emma Lille Vennebo. 8, Mathilde Bøjs-Larsen. Nenáme 10, Freja Jensen. 11, Mathilde Roerne. 12, Camilla Lenz-Jansen. 16, Camilla Lille. Og måske Katrine Lenz-Jansen. Goddag, hvad? 28, Sofie Jens Brummers. Og på bænken har Arne Løg, Stig Husgaard og Sofie Lik og Emma Kroh. Der er tre dommere. Jesper Bendtsen, Christian Emelidis og Nikolaj Møller. Vi ønsker alle en god kamp. Thank you.
Thank you.
forsvar, at man sætter ordene og rebound, at man giver lidt kæm. Thank you.
Pode falar, deixa eu ver mais bom, que eu aprendi a sustenha, pode falar.
Susse Sismann. Det var Obi Højs fjerde holdfejl. Og udskiftning. Obi Høj. Vi sidder rundt og ud, og det er lige der kommer ind. Thank you.
再给你。给，这杯茶了。
fejl til Sylvie Petersen. Thank you.
Tredje fejl til Lucinda Roen. Højre fejl. Der er to kraftkast. Sine Rathå afløser Lucinda Roen. Vi er tilbage af en ny border.
McQueen. Ja. Hvad lå han brændhavn? Det er det, der sker ellers.
Udskiftning.
kommer ind efter en gang til at kære, og Susan Sussmann afløser. Thank you.
Thank you.
Og
Dragon. Yeah, then we're going to see for you. Wir sind auf 1 auf 5 Minuten. Wir sind auf 1 auf 5 Minuten.
好，今天是现场报名三环，要不会是第二环吧？Thank you.
Thank you.
Troy. Jamen Jordan Pinsen på den side, så kan jeg godt komme ind. Sidste minutter af tredje korner. Og det er fra Lille Kudvæk igen. Thank you.
Darüber alle beide in den Ländern auf Bayern München bringen. Bayern München nicht bringen. Bei Bayern München die Gründer, die Bayern München Kokos. Thank you.
Vi er faktisk også til at vende 2 med 9 point. Afstanden er 1 point nu.
14 Blue in Jürgen. Thank you.
Det betyder, at vi har 5-6 minutter her. Mange har vi kommet tilbage og gjort det. Det var det med 14-15 på 31. periode.
Der zweite Break, den wir jetzt stellen, zu Oberwalden. Auf 10 Euro, wie heute. Hier als 30 Sekunden der Gegend,
Velkommen igen. Yeah.
vai.